Mads Petersen, nu står vi her en lidt kold torsdag aften, midt i november. En af de sidste træninger, der er resten af spillertrummen, I har, inden I kan gå på en velfortjent vinterferie. Og som sagt, det er ikke flere kampe, men, men lidt træninger. Hvad, hvis vi kigger på stillingen i turneringen, hvor tilfreds, utilfreds har du været med det efterår, I har været igennem? Hvis man kigger isoleret set på antal point, der er blevet samlet ind, så synes jeg egentlig, vi har grund til at være rigtig, rigtig tilfredse. Jeg sagde, at vi havde et spillermøde inden sæsonen, kun også spillere, hvor vi snakker om, at det ville være sindssygt svært at klare den top 6, i og med, at vi jo, ja, som tingene nu engang var, det var, at vi havde mistet 30 mål i to spillere, og Andres med hans slemme rygskade nok heller ikke så ud til at kunne spille, i hvert fald ikke efteråret. Og, ja, og så også andre spillere, der er ude, blandt andet Jeppe Solgaard. Så bliver det selvfølgelig svært at kunne klare sådan en sæson her og komme i top 6, fordi det var selvfølgelig vores overordnede mål. Ja, de er over det hele. Hold en kæft, Lange. Hvor kom jeg fra? Ja, så havde vi det spilmøde, og se det ud fra det, så snakkede vi om, at jamen, vi skulle have 1,5 point i snit. Og for at ligesom kunne komme op i den her top 6, og det var også det, der var målet sidste år, hvis det skulle være nok. Og med rigtig mange unge spillere og så videre, så synes jeg lige nu, der er status jo, at vi har lige over 1,5 point i snit. Så jeg synes egentlig alt i alt, så er det mere end godkendt, i og med de udfordringer, vi har haft. Og så kan der måske være nogen, der tænker, jamen vi har været for meget nede i nogle bølgedal, og det er også rigtigt. Men det er nogle gange det, der sker, når man har et ungt hold som vores, og jeg synes ikke, man har grund til at skulle være negativ på holdets vegne overhovedet, når man kigger isoleret set på point. Det synes jeg er mere end godkendt, og det synes jeg faktisk er rigtig flot, og vi fortjener et stort cadeau. Det har været en sæson med meget forskellige perioder. Det startede lidt sløjt med et par nederlag i træk, så kom der en stime af 8 ubesejrede kampe i træk, og så 4 nederlag igen i træk, inden vi så snuppede en sejr i den sidste kamp mod Dalum. Mm. Hvor vigtigt er det, eller var det for dig og spillerne sådan at slutte af på en god måde med en sejr mod Dalum? Betyder det egentlig noget? Ja, altså det der med at komme på ferie med en god fornemmelse, men også de 6 point ned til Dalum, som var vores, kan man sige, direkte modstander i det løb om at komme i top 6. Og så i og med også at komme over de 1,5 point i snit, så det betød rigtig meget. Og også få sat nogle mål på kontoen, vi ikke har skåret så mange mål i de sidste kampe. Så det var sindssygt vigtigt. Det var i hvert fald rart for mig personligt også at komme på ferie med en sejr, som har den fornemmelse. Og jeg synes, som du siger, med de streaks, vi har haft, hvor vi har tabt, så har vi vundet eller ikke tabt, og så har vi tabt igen og vandt her den sidste. Det synes jeg ikke, vi skal lægge så forfærdeligt meget i, fordi jeg synes egentlig også, altså når man ser på kampene, at jeg synes, det er fortjent, at vi har fået de point, vi har fået, når man kigger på kampene, fordi måske er der 2 kampe, hvor vi kunne sige, okay, der kunne måske godt have fået 1 point i stedet for 0. Så jeg synes egentlig, vi har fået, det er også det, vi har fortjent, altså uden tvivl. Det synes jeg ikke rigtigt, man kan tage fra os, og ja, der er rigtig meget at bygge videre på fremover. Og det her, det er som sagt en af de sidste træninger, inden I kan gå på en velfortjent vinterferie. Jeg ved dog, at du som anfører har stået for en lille afslutningsfest for spillerne her i slutningen af november. Kan du løfte sløret for, hvad der kommer til at foregå på noget af den tur? Og hvorfor det også er vigtigt for jer at have sådan en dag efter uden for banerne? Først og fremmest så afslutningsfesterne er altid sindssygt vigtige, fordi det er ligesom det, der markerer afslutningen på et halvt års hårdt arbejde. Vi har jo ligesom ikke rigtig den samme mulighed for at kunne gå ud hver eneste weekend og bare give en gas som så mange andre. Og det kan man godt savle en gang imellem, så er det rart at kunne koble hovedet fra at den her en gang hvert halvår og ligesom give en gas. Og der er der blevet arrangeret, at vi skal være i Aarhus hele dagen og skal køre og lave noget go-kart med noget forskellige kvalifikationer, heats og sådan noget. Og ellers bare forskellige steder rundt i byen og hygge os og med lidt quiz, som vi altid plejer at stå for, dig og mig. Og så kommer der en overraskelse undervejs, som jeg tror vil blive delt med fansene derude og dem, der følger med os. Og det skal nok blive rigtig sjovt, det tror jeg bliver skide godt. Det bygger i hvert fald på nogle andre talenter end fodboldtalenter. Eller det fodboldtalent, som vi nogle af os har. Og så er det bare vigtigt i forhold til, at der kommer altid nogle tilgange og nogle afgange, også hvert halvår på det her niveau her. Det er ikke til at undgå. Og så er det en god måde lige at få sagt tak for den her gang, og vi ses og farvel til dem, der så ikke kommer tilbage. Det er rigtig rart at gøre det på den måde. Også fordi, at man er tæt sammen her, hvor alting handler om fodbold for det meste.
Og den ene aften, der handler, eller dag, der handler det jo så om noget andet, det er super rart, og personligt så elsker det i hvert fald, så glæder mig rigtig meget. Og sidste spørgsmål. Hvem vinder i go-kart, tror du? Jamen, jeg har lidt en formodning om, at Lennart, i forhold til at følge meget med i Formel 1, og det gør du også. Så jeg tror lidt, altså jeg kan knap nok være i de go-karts der, så det kan ikke være mig. Ellers så kunne det måske godt være en Buller, tror jeg faktisk kunne overraske. Og Simon Vestbæk har det med at være lidt sindssyg en gang imellem. Det viste han i hvert fald sidst, vi var i Aarhus. Så jeg tror også godt, han kan være lidt mentalt forstyrret bag et ret. Så og det kommer ham til gode ud på racerbanen. Tak for det.